Hej konditorspiger, så bager vi igen. Denne gang er det sidste gang i denne sæson. Vi skal lave en chokolademuffins, som vi laver med en topping af en icing med hindbærsmag. Jeg har bare mine ingredienser af. Margarine, sukker, æg, kakao, mel, bagepulver, salt og mælk. Og nu sætter jeg margarine og sukker i gang, som skal røre hvidt og skumme. Den, fordi nu er den cremet og lækker. Nu starter jeg den stille og kommer et æg i ad gangen. Så kommer jeg det sidste æg i og lader det røre plads. Så stopper lige maskinen for at skrabe det ned, så jeg får det hele blandet rigtig godt sammen. Og så starter jeg lige for at røre det. Nu her, efter jeg har kommet ægget i, skal den kun røre sammen, men stadigvæk blive helt glat, inden vi sikrer mel og kakao og de tørre ingredienser til i. Vi stopper den nu og sigter. Nu kommer jeg de tørre ingredienser i. Jeg sigter dem i. Kakao, mel, salt, bagepulver og mel. Helt sammen. Nu stopper jeg den, og så kommer jeg chokoladestykkerne i. Her rører jeg kun lige sammen, så chokoladen er fordelt, og så stopper jeg for at fylde i min frøkugle. Så starter jeg med at fylde min muffinsform her. Så har jeg 16 muffins, der er fyldt. To tredjedele op. Det sidste tredjedel bærer den op, fordi der er bagepulver i, og vi har rørt dejen, så at den bliver luftig og lækker. Så pas på, at I ikke fylder dem for meget. Find nogle former, der har en passende størrelse til jeres kager. Og har I en mindre form i den her, så får I selvfølgelig flere end 16 kager ud af den. Så er klar til at sætte kagerne i ovnen. Jeg har sat ovnen på 170 grader. Sætter den cirka midt i ovnen og sætter uret på et kvarter 15 minutter. Så mens vi har kagerne i ovnen, så laver vi vores smørcreme, og det er så 200 gram smør. Det passer med en helt pakke smør, som vi kommer i også maskinen med piskeriset og et halvt kilo sukker. Jeg starter med halvdelen af flormelsen og sætter det i gang, og så kommer jeg den næste halvdel i, når det er pisket sammen. Vi pisker den på fuld skrue, og den skal piske rigtig, rigtig længe, så vi får en luftig og lækker smørkring. Den smør, jeg har stået ude i 3-4 timer, så den var rigtig, rigtig blød og nemt at piske ud. Hvis vi tager en kold smør, skal I sætte smør i gang, og så kommer det porsukkeren i, og så kommer det til at piske endnu lækkere. Så det er en fordel at sørge for at tage smør ud, så det er tempereret, når vi går i gang. Mens smørcremen står og pisker, vælger jeg at tage min hindbær og tage kernerne ud af hindbærerne for at få en frosting uden de kerner fra hindbær. Grunden til, at jeg har valgt hindbær og ikke en pastelfarve, er fordi, at hindbæren giver en god smag, en frisk smag til min frosting. Og nu bliver det sådan helt blank og glat, det jeg har, som jeg skal bruge. Og det jeg har i sigten her, hvor kernerne er i, det smider jeg selvfølgelig bare væk. Så har min kære bagt kun et kvarter, og jeg tager dem ud. Og jeg gør ligesom vi gjorde sidste gang med maserinerne. Vender dem om, så vi får en glat overflade her, som vi kan lave vores frosting på. Så lader vi den stå her, så de bliver helt kolde. Vi må ikke komme vores frosting på, før kagen er fuldstændig kold, for så vil den stå og smelte. Jeg har fyldt 3 konetter med min icing, og så lader jeg vise jer nogle teknikker, hvor jeg klipper posen på forskellige måder, som I kan gøre, hvis ikke I har nogle tyller, når vi er til at sprøjte på vores kager. Den første, det er, at jeg klipper spids nedad, og spids den anden vej, så spidsen den er sådan her.
Ja, så begynder jeg at sprøjte her, og det her det kommer så til at ligne et hjerteform. Vi kan også sprøjte dem ud i en række, så de kommer til at hænge lidt mere sammen. Det var så den første teknik. Så tager vi den næste pose. Den sprøjter jeg på skrå, eller klipper på skrå, sådan her. Og den kan vi også lave i en række. Så den sidste, den klipper vi så spids modsat, så at vi klipper den. Op i spids. Her. Og her. Og dem prøver vi så også på et enkelt vis. Og det får vi så til at ligne et blad her, med lidt god vilje. Sådan. Og vi kan også lade den sprøje i en række. Det var nogle små sprøjteteknikker, hvis I lige har en tyl. Jeg vil sprøjte mine cupcakes med tyl. Ja. Så vil jeg vise jer en teknik her, hvor jeg sprøjter med en tyl. Her. Og nu sprøjter vi sådan her. Nu har jeg så vendt kagen om og gør præcis det samme på den anden halvdel af kagen. Når I står og sprøjter, så sørg for at have lige stor mellemrum mellem de stykker I sprøjter her. Og det her, det er bare et spørgsmål om øvelse. Sådan. Og jeg vælger at tage en anden tyl på til kanten. Jeg har sat en ny tyl i min pose. Og det er en stjernetyl, og her vil jeg lave små rosetter hele vejen rundt. Og jeg sætter rosetterne så tæt, at man ikke kan se chokoladekagen under, så at det kun er det lyserøde, vi kan se. Og nu prøver jeg at se, om jeg får det til at ramme, så at den sidste roset bliver samme størrelse som den første. Det gik fint. Så sætter jeg dem tæt her igen i en rundkreds, hvor jeg bare kører rundt små rosetter. Og en gang mere. Sådan. Jeg beholder den samme tyl i. Nu laver jeg klassikeren. Og det er simpelthen den, hvor vi bare sprøjter en stor roset, hvor den fylder hele kagen. Sådan. Så har jeg skiftet tyl igen. I denne gang har jeg taget sådan en dråbeform tyl, som er lidt bred i bunden og lidt smallere ovenfor. Jeg starter med at lave en kuppel her, som er starten på min blomst. Og så tager jeg den spidse side af tyllen og kører op, og så kører jeg henover. 1, 2 og 3, og så kører jeg udenover. 1, 2 og 3, og en gang mere. 1 og 2. Jeg drejer hele tiden kagen for at bevare fasongen på min blomst, jeg laver her. Og hele tiden tænker, kører ned foran her, over og ned. Kører ned, over og ned. Kører ned, over og ned. Og samme bevægelser hele tiden, hvor jeg bare lader kagen dreje rundt, mens jeg gør det. Nu er vi jo ved vejs ende. Så fik vi sådan en rosekage her. Her er så fire forskellige forslag til pynt til jeres kager. Og det er jeres kreativitet og hvad I nu får lyst til at sprøjte ovenpå, der sætter jeres grænser. I kan også vælge at tage to forskellige farver smørcreme og blande den, så I får lidt mere spil i det.
Jeg vælger her at tage lidt mynte og pynt med. Jeg synes, det giver lidt godt til kagen og lidt friskhed. Og det er også igen begrænser jeg, men alligevel lige give det en lille smule, så det ser lidt mere frisk ud. Det er fantasien, der kommer på spil her, og sådan synes jeg så, min kæreste ser ud. Rigtig god fornøjelse.